Hej, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave Hvad vil du helst? Sammen med Benne. Ja, og han har jo også en YouTube-kanal. Så gå ind og følg ham. Han hedder Benne Bævs. Ja. Og så lad os bare komme i gang. Og reglerne er sådan, at man trækker 2 af de her. Er fra skålen. Fra skålen. Man kan se den der. Man kan så let se dem. Ja, og så skal man vælge en af dem, og så skal man så gøre det. Den ene af dem. Ja, den ene af dem. Men, og der er 3 nitter nede i. Ja, der er 3 nitter, og det er, hvor man ikke skal gøre noget. Og vi ved ikke, hvad hinanden har skrevet. Nej. Men skal man så lægge den... Hvis man trækker 2 op, og så er det kun den ene, man vil lave, skal man så lægge den anden ned i. Okay. Ja. Så ja, lad os bare komme i gang. Og ja, det er Benne, der starter, så lad os se, hvad han trækker. Det bliver spændende. Er der 2 i den her? Nej. Jeg trækker de her 2. Hvad bliver det? Det tror jeg egentlig, jeg har lavet det der. Det kan være, det er en af mine egne. Nej. Syng en sang. Det var mig, der skrev den. Og hvad? Syng en sang og hvad? Juppie! Nitte! Så hvad vælger du? Og synge en sang. Jeg vil have Nitte omvendt. Selvfølgelig. Så vil jeg gerne nu. Så er det Så nu er det mig, Thor. Nu er det mig, Thor. Det er spændende. Der er kun en i her. Nej, hvad? Der er kun en. Hvad står der? Det er den, jeg har lavet. Skal jeg læse den? Smask en vindrue i hovedet. Det er mig. Slik på din egen skosål. Det er den, jeg har lavet. Så tager jeg nok. Det er klart. Smask en vindrue i hovedet. Jeg skal nok hente en. Ja, lad os bare få hentet den. Ja, og så er der en vindrue her, og så lige noget stykke papir. Ja. Det er spændende. Jeg vil lige gå ind for en kamera, så de kan se det. Hvor klart. Det gik ikke engang i stykker. Så tag den så. Okay, det gør jeg. Nu er det min tur. Er det overhovedet? Man kan godt se det sådan. Altså, jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men der er lidt. Ja, den er så lidt våd. Og prøv at se nu. Den er helt ødelagt. Ja. Så den lægger vi lige til siden. Ja, det gør vi lige. Så er det Klar. Så er det Claus' tur. Ja, så er det Claus' tur. Hvad må hun trækker? Skal vi læse dem op? Der står lave en Salto på trampolinen. Hvor er den anden? Lav en salto på trampolinen. Det var den ene. og den anden er træde på en banan. Det er begge to, det er mig, der skrev. Okay, lav en salto på trampolinen. Det går vi lige ud og gør. Så er vi kommet ud. Ja, så er vi kommet ud, ja. Og det blæser rimelig meget, så det er ikke sådan, ja. Rigtig godt. Eller det er bare. Lav trækket. Lav trækket, klar. Det er rimelig koldt. Eller lav saltoen. Ja, den tæller. Hun klarede den. Så er vi kommet indenfor igen. Og ja, tur til så er det Bennes tur. Igen. Til at trække. Jeg trækker sikkert Det var hårdt. Ja, jeg har faktisk en rimelig svær en. Der er 2 her. Ja. En af dem. Råb hej ud af vinduet. Ja, råb hej ud af vinduet. Det var mig. Den har jeg ikke skrevet. Den har jeg Det er skrevet. spejlvendt, så det er lidt svært at... Se. Eller sådan lidt. Og... Nitte! Igen! Ej, hvor Han har fået Jeg tager 19. Jeg tager 19. Ja, Jeg er så så er det- heldig. Så er det min tur nu. Du er for heldig. Det er snudt. Hvad er det her, Mon? Det er... Spis græs. Det var min. Spis græs og... Oh my god. Står omvendt. Og løb 10 gange rundt om huset. Det er mig, der har skrevet den. Hvad tager du? Jeg tager græs. Jeg vil have taget. Jeg tager løb 10 gange rundt om huset. Okay. Så ja, lad os komme udenfor. Så er vi kommet udenfor, og jeg løber med Mikkel rundt, så I kan se, Og at jeg ikke snyder. Jeg tæller.
Og han skal klappe i hånden, og når sådan, ja, så løber han rundt der. Og så kommer han derfra og klapper i hånden. Ja, og så tæller tæller hun. Nå, bare begynder at løbe. Det ryster måske lidt, fordi jeg også løber. Sprint, det ved jeg nu ikke helt, om jeg vil kalde det. Vi klipper lige til, han er nået 2 runder. Ja, det tror jeg er nået til, hvis I ikke lige hørte det. Så sidder mig klar bare her og venter. Måske får man lidt for meget motion. Motion, ja. 5, så mangler du det. Så mangler du 5 her. Du mangler 5 mere. Så sidder vi bare og venter igen. Ja. Og det gør mere. Det var den 6. 7. Eller, nej, han er lige løbet forbi, så det er hans 8. nu. Jeg nåede ikke lige at filme det. Jeg tror, han kommer nu. Han har lige løbet 3, og så mangler han Så er det hans 9. 9, kom så. Du mangler kun 1 mere. Og så 1 mere. Og hans 10. Godt. Og så bare løb derover til, fordi så ja. Sådan der. Det. Nå ja. Har du løbet 10, eller? Jeg løb ikke af det. Hvad gør det? Ja, bare gør. Så er han færdig med alle hans 10 runder. Så tænker jeg bare, at vi hopper indenfor igen. Selvom det ikke er et studie. Men ja. Nu er I kommet indenfor. Ja, Så er det mig. tur. Hvad står der her? For et lidt hårdt slag i nakken. Det var mig, der skrev den. Den er... Eller hvad? Nej, det er det ikke. Eller, Bund et glas vand. Det er mig selv, der har skrevet den. hvad tager du? Jeg tager bund et glas vand. Okay, han henter Så ja, jeg henter lige et vand. Og alle udfordringerne, de ligger hernede, så altså, vi har gjort størstedelen af dem. Der er jo nogle af dem, vi ikke har gjort, fordi Og der er det var kun jo så dem. mange her tilbage. Ja, der er ikke så mange tilbage. Der er Så mange der. det her tilbage. Han kommer lige om lidt, tror jeg. Mikkel han er lige på vej at hente noget vand, som vi sagde lige før. Jeg tjekker lige, hvornår han kommer. Han kommer ud! Han er nu. Han er nu. Og læg. Karsita. Kommer Mikkel med vandet der. Er der så meget her? Får du ikke spilder? Jeg holder det så. Det er spændende. Må du gerne holde pause? Skal jeg holde kameraet? Nej, jeg må ikke holde pause. Ja, du holder kameraet, Benny. Han er god til at bunde, jeg siger bare. I hvert fald sodavandsstøtter. 3, 2, 1, nu. Færdig. Sådan der. Godt. Nu er det mig. Så er det Claus' tur. Ja, det er mig. Kaching. Så skal du trække 2. Hvor mange er der lige tilbage? Så er der til Benny og mig, og så er det slut, er det ikke? Tror jeg. Og den Så har her. du trækket 2. Nej, det er kun til dig, er det ikke? Du har trækket 2. Jo, jeg skal nok. Hvor fanden? Det der, det er ikke med. Så det er kun til dig, Benny. Nej. Gå. Nej, Der er det står 3. der. Gør sofaen pæn. Det der selv har skrevet Det var den hun faldt på. Hvad står der? Eller Ude i Klares værelse op. Det er mig, der har skrevet den, og det er en af de slemme. hvad tager du? Jeg har taget sofaen. Det er godt. Kom Hvad tager du? Tag sofaen. Og det her, det er... før. Ja, det er sådan... Bord, Ja. det behøves man ikke. Nej, jo, kun sofaen. Det her det er svært. Jeg går lige ned på gulvet og gør det. Så har Clara fået ret den her. Lidt halvdelen af sofaen. Du mangler den derovre også. Ja, og så er hun faktisk færdig.
Den ved vi ikke, hvor vi skal ligge. Det er lige meget, den der. Så er Clara faktisk færdig med det. Det var da ikke særlig svært. Så hopper vi direkte ind til værelset. Ja, jeg er i gang Så med er at det blande. mig. Men vi Og mangler der er lige 3 en. tilbage. Vi mangler 1, men det er fint nok. Er den Og hvis her, jeg trækker en nitte nu i går, så har jeg fået alle 3 nitter. Det var den der. Jeg tager de her 2. Jeg skynder mig lige at lave en til, så ja. Men Mikkel, kan du ikke lave en 2 mere? Nej, 3 mere. Nej, jeg laver en her. Skynd dig at lave en til. Det gør han. Han laver ikke lige udfordringerne endnu, så fordi jeg lige skal klare mine først. Ja. Og jeg håber faktisk, at det bliver nitte det her. Men Ja. Og den eneste tilbage, det er den her lille en. løb op til enden og tilbage igen. Det er op til sådan... Op til den vej der. Den Eller, vej ja, deroppe. det er så til... Ja, den der. Eller Ja. spis mig, den har jeg lavet. Spis mig. Jeg skal spise papiret. Hvad laver du? For der sker noget, så løber jeg fra den ene ende til den anden ende. Okay. Eller skal jeg gøre noget? Skal jeg spise det ved og jeg løbe? Spis og løb. Så sker der noget. Ja, vil du gøre det? Ja, det gør jeg. Ja. Så har den her. Spiser jeg den. Ej, du var helt sikker. Ej, du spiser det. Ha? Sådan. Den er slugt. Ja, og så hopper vi bare udenfor, fordi han skal lave hans anden udfordring. Så skal jeg ned og løbe. Ja, så du begynder bare lidt. Jeg har lige kigget på vejen, og der er rimelig langt. Og Mikkel han løber med noget af vejen, så jeg kan se, hvor langt der faktisk er. bliver Ja. bare her. Eller hvor var man? Så stopper jeg lige her, og så kan I se, der er sådan cirka 300 meter derned. Så ja, vi cutter lige i den, så det ikke bliver en rigtig lang, ja. Så nu er vi lige kommet tilbage igen, og ja. Eller vi... Denne han løber stadig, men Clara fandt sådan en Ja, sådan en rødsen regnorm, den er helt tør udagtig, hvis I kan se det. Og ved I hvad? Og Benne han er noget lidt over halvvejs, tror jeg, så... Man kan spise de her blomster. Ja, man kan spise det der. Ja, nu kommer Benne. Ja, Benne kommer nu. Så løber vi lige med ham tilbage. Ja, var det hårdt, Benne? Ja. Vi fandt en rødsen regnorm. Ja, vi fandt en russen regnorm, og ja, vi hopper bare indenfor igen. Jeg har lige været ude at løbe, og det var rigtig hårdt, og jeg gjorde det endda også i bare tær. Ja, Og så er mine vi tæer, kommet de er tilbage. helt sorte. Og vi har lige fået nogle nye. Ja, vi tog lige dem, vi ikke havde brugt. Ja. Jo. Normalt gør jeg. Okay, så jeg fik... lad os lige se, hvad jeg fik her. Jeg fik Træd på en banan. træd på en banan. Og Klammer. eller få et lidt hårdt slag i nakken. Hvad vælger du? Træd nok på en banan, så ja. Vi finder lige en banan. Ja, vi havde ikke lige nogen bananer, så vi tog bare nogle forskellige vindruer. Og så går vi udenfor nu og træder på dem, eller Mikkel gør. Så har vi Mikkel, der skal træde på nogle vindruer. 1, 5 2, 3, vindruer. 4, 5. 5 vindruer. Vi lægger dem lige godt her. Og ja. Det bliver spændende. Kom så. De skal smatte. Ja, de er smattet nu. Au. Må jeg lige se din fod? Jeg er klar. Ja, jeg tænker bare, at vi kommer indenfor igen. Ja. Så er vi kommet ind igen. Ja. Og det er Claras tur til at trække 2. Og vi ved, den ene nitte er dernede i. Ja, fordi
Nu har jeg trækket Fordi dem. jeg har trækket 2 af nitterne. Okay, Nitte og... Spis græs. Spis græs, hvad gør du? Hvis du tager græs, så er der jo heller ikke bare kun kedelige ting. Okay. Tager du Du græs? tager græs. Men jeg skal Så ikke vi tage går- meget. Nej, men vi går lige udenfor, så ja. Nej. Ja, så skal vi klare at spise græs. Du skal tage 3. 3 stykker. Må Okay. vi se det? Okay, men der er sådan nogle store nogle her. En. De har det. En. Ja, det er fint. Er det kun det? Den her og den her. Tager du de her? Ja, det er fint, Klar. Vis dem lige til kameraet. Ej, hården, der slippede det ud. Ej, den skal ikke være så stor. Sådan der. Der er 3. Fine nok. Ja, det er fint. Nej. Jeg går ind i drivhuset. Okay, vi går lige ind i drivhuset. Ja, hun har spist det nu. Der er sådan noget klamt ovenpå. Jamen, der er bare sådan sluge noget klamt noget af ovenpå det. det. Bare slug Jeg noget af det. sluger kun det her. Okay, hun sluger kun en af dem. Men hun har haft alle 3 i munden. Kan du smage det? Nej, det smager ikke noget. Så tag en til. Slug. Så tag en til. Nej. Det er kun, der er sådan Har nogle du gutter på. sluget det, Klar? Så gør det. Det er hårdt. Du prøver at tage den her. Har du sluget det nu? Nu har jeg gjort det. Ellers så prøv at tage en stor en. Jeg har gjort det. Fordi det svarer cirka til 3. Okay, nu har hun slugt det, så vi går bare indenfor. Ja, og det var simpelthen alt for den her video. Og jeg håber, I vil like og subscribe, hvis I godt kunne lide den. Og Benne har jo også en kanal, som hedder Benne Bøvs, så gå lige ind og følge den og like og subscribe og se hans videoer. ferie. Ja, og det var sådan set alt for den her video. Hej hej. Hej.